her. Ja, den er også god. Og han har jo selv skrevet den. Han har selv skrevet den. Ja. Simpelthen. Og John Linton, udover at du tager ud og fortæller lidt om de her ting, jamen, så har du en søn, der spiller, og du spiller selv, har spillet i mange år. Ja. Du har jo rundet de 80, men det skulle man jo ikke tro. Tak skal du have. Sådan er det. Ja, jamen, der er 81. Ja, 81. De mennesker, der så kommer op til dig, når du er ude og holde foredrag, er der nogen, der kommer og bidrager med nogle historier, de kan huske selv? Ja, altså det er mange af dem, der siger jo, at hans tid inde i Tivoli var i Tæn, hvor han var faktisk i 16 år derinde. Ja, jo, ikke? Der husker de jo, at de har været inde og høre Marlene Dietrich, eller Mills Brothers, eller Josephine Baker, eller Erta Kitt. Alle de store navne var jo derinde på det tidspunkt. For det vi måske lige skal fortælle, de der ikke måtte vide det, det var, at han var jo fast kapelmester for... Ja, han var jo egentlig Otto Lengtons orkester, ikke? Jo, han var jo... De sparkede alle de store internationale stjerner op. Ja, fordi de skrev efter ham. Han havde jo job på noget, der hed Chat Noir i Norge, og der skrev de, eller ringede til ham, og så spurgte ham, om han var interesseret i at lede eller starte orkester op, for de lavede det der hed Tivoli Varietéen. Ja. Og nu er vi jo ude af en Sjøhus-familie, så han vidste jo alt om artister, og var fantastisk til at akkompagnere artister. Mm. Og det var derfor, han fik jobbet i Tivoli, for han var den bedste. Det er der ikke tvivl om, jo. Og dernæst masser af filmmusik, revy, plader, arrangementer. Og så nævnte jeg lige det, at han var jo en af jazzpionererne. Det vil sige, at han var sådan set med til at indføre jazzen herhjemme. Ja. Og det var jo... Så der er jo en rigdom ud over alle grænser. Og det var jo sådan set ham, der fik fat i Leo Mathisen. Var det sådan, det var? Ja, det var. Fordi han spillede han sammen med en... Så han opdagede simpelthen Leo Mathisen? Ja, sammen med Anker Skjoldborg. Ja, De havde hørt, der stod en ung mand nede i en musikforretning i Mikkel Brugersgade, der hed Leo Mathisen. Ja. Og så kontaktede de ned i forretningen og sagde, at de ville lave en trio, en første jazz-trio, som hed We Three. Og men de manglede en pianist, og så spurgte de så Leo, om han var interesseret i det, og det var han. Og hvornår er vi tilbage i tiden? Vi er tilbage omkring 1929-30 deromkring, det jeg tror, det er så lang tid tilbage. Ja. Så han var tage sit job op med det samme, og så startede de prøverne. Mm. Og de spillede i Adlon, og de spillede på Dantaire, og de spillede nede i Smallegade og sådan. Ja. Så de spillede en hel del sammen. Altså jeg kan huske, det første gang, jeg hørte navnet Otto Lengtorn, jeg kan faktisk godt huske, hvor det var. Det var i Hopla med Otto Leisner. Ja, og jeg har nålen, han fik. Den har jeg derhjemme, jeg har den derhjemme. For jeg er jo 71, så jeg er jo selvfølgelig yngre dage. Så jeg kan bare huske, at jeg så det der program, hvor han kom ind og fortalte om de gode gamle dage. Ja, ja. Det er også på Leisners program her. Altså, du har arvet hoplanålen. Ja, jeg har fik den af ham. Det er sjovt. Ja. Og jeg laver jo udstilling med min far også samtidig. Nogle gange, når jeg laver foredraget, så er udstillingen der måske en lille måned. Ikke? Jo, og der har så jeg jo er mange der rekvisitter. Ja, blandt andet hans hat, hvis nogen kan huske det. Ja. Han havde jo den der borselinehat på altid, jo. Mm. Så der, og den har jeg også derhjemme, så... Du har samlingen har og 16 skrabbøger, så og alt fordi jeg er jo enebarn, så jeg er jo arvet det hele, klart, jo, ikke? Så. Det er da klart. Så. Jeg tænkte lidt på en LP, som jeg fandt derhjemme, og som jeg egentlig lige synes, vi skulle høre lidt af. Det er jo Vagn Elsbergs arrangement af When the Saints Go Marching In med Otto Lengtons orkester. Ja, den er du helt vildt. Ja, jeg kan godt lide den, og især det der, hver musiker får jo en solo. En solo, ikke? Ja, ja. Og så den måde, den så indledes på med trompeter. Jeg synes bare, det er fantastisk. Jeg synes, det swinger så guddommeligt. Hvad siger du til at høre den? Ja. Måske vi kan få Gert til at starte pladespilleren derude. Så kommer altså Otto Lengtons, og vi er nu i... Jeg tror, det er 71. Nå, det kan godt være, ja. Otto Lengtons orkester, Otto Lengtons Tivoli Orkester, tror jeg, det hedder, ikke? Jo. When the Saints Go Marching In. Thank you.
Sådan skal det bare gøres. Ja. Vagn Edsberg arrangerede denne her When the Saints Go Marching In. Otto Lengtons Tivoli Orkester fra 1971. Og ja, hvem var det egentlig, jo vi hørte? På datiden havde jo de bedste musikere. Og det var jo Sømanden, og det var jo dem, de kaldte for Storken. Storken, ja. Bent Nielsen der. Ja. Og så var der jo Flemming Madsen. Og så Alfred Rasmussen, som var lead sax, som var fantastisk dygtig. Og så var der jo så Vagn Edsberg, Erik Larsen og Tensia. Og Tensia, han kan jo gå helt op i toppen på trompeten. Ja. Og Erik Kåre på guitar. Ja, og så var der jo så Mogens Sørensen. Ja. Men der er jo ikke mange tilbage fra den tid der. Nej. Så de er jo snart væk alle sammen. Ja. Ja, det var, det var den musik, man kunne høre, når man gik ind i Tivoli og associerede lidt af den slags der. Ja, fordi jeg tror, han sluttede i slutningen af 60'erne, der lukkede de Tivoli-varietéen, fordi det var blevet for dyrt med de kunstnere. Det var jo, det var jo de rigtig dyre amerikanske kunstnere, der kom. Ja, og så fik han så fortsatte han så ude i haven i en 3-4 sæsoner, hvor han så spillede derude med sit orkester. Ja, men han dirigerede også promenadeorkester og hvad hedder det, på Pantomimeteater, og han var også overspillet harmonipavillonen med andre orkester, men han havde fast, tror jeg, flere dage derinde med sit eget orkester. Og det, du så viser ude på foredragene, det er jo gamle klip. Man hører nogle gamle melodier og historierne til og så videre der. Og det fanger folk af den halvanden times tid, dit foredrag var. Det sidste, jeg holdt her på Revymuseet, det har aldrig tog så lang tid, fordi folk vil have, nu spiller jeg jo selv med den der kvartet, så der var nogen, der havde klaget over, at jeg spillede for lidt. Ja. Så lagde vi to numre til på, og så kom det til at vare en time og 50 minutter. Så trak det lidt ud, Så. Og så, hvad hedder det nu, du har jo så samlet sammen og sådan noget. Der er en ting, jeg har tænkt på, og det er jo, at den bredde, han stod for rent musikalsk, den findes vel egentlig slet ikke i dag. Nej, der findes jo ingen store orkestre mere. Ikke på den måde, men jeg tænker også på, jeg læste jo, det kan være, jeg har læst forkert, men var der ikke noget med, at han så sent som i slut 80'erne sendte et eller andet ind til Melodi Grand Prix? Jo, han var jo meget aktiv. Jo. Ja. Han skrev jo hele tiden med Grand Prix-melodier. Han blev ved og ved, Og han vandt jo også i, var det 59, han vandt med Uge, jeg vil ønske. Jeg var dig, jo. Det var ham, Det var ham, jo. Ikke? Ja. Ikke? Han var med til at skrive musikken også til Gyngerne og Karusellen. Og, Og så lavede han også, hvad hedder det, noget med nogle andre sådan komponister, de arbejdede lidt sammen. Ikke? Ja. Så. Et af de ensembler, som besøgte Tivoli en del gange, ikke bare i 60'erne og 70'erne, men helt op i 80'erne, dem skal vi høre nu. Ja, det var Mills Brothers. Det er Mills Brothers. Ja. Og det er jo også din far, der svinger stoppen der. Og jeg har jo hans skrabbog derhjemme, hvor Mills Brothers skriver, at de synes, at det var
en af de bedste indspilninger, de nogensinde havde lavet. Og det er jo en amerikansk produceret plade, den her. Nej, den er dansk. Er den det? Den er optaget direkte live ind i Tivolivariteten. Ja. Så de har ikke engang været i studie med det. Nej, men jeg kan bare se, at den er jo udgivet på DOT, det amerikanske selskab jo. Men det kan godt være, det ved jeg ikke, men den er optaget inde i selve Tivolivariteten. Ja. Og jeg synes, det er fantastisk, man kan lave sådan en optagelse derinde. Ja. Det er flot. Når de ikke engang har det rigtige udstyr, jo vel? Ja. Men det viser jo så, hvor professionelt de har været, jo ikke? Og nummer, vi skal høre, hvad er det? Ja, det er Be My Life kampagnen. Den kommer her. Her kommer altså Miss Brothers og Twillingtons Orkester. Thank you, ladies and gentlemen. Here's a little tune on the soft and sentimental side, recorded a long, long, long time ago. It's more or less a dedication to all the married couples. It's called Be My Life's Companion. Want no silver threads among the gold. Want no silver threads among the gold. Want no silver threads. Want some action instead. Want no silver threads among the gold. Be my life's companion and you'll never go home. I love you so much that you'll never go home. When there's joy in living, never grow old. You've got to stay young, 'cause you'll never grow old. People who are lonely can be old at 33. Don't let it happen to you, and don't let it happen to me. For me, my life's fantastisk, fantastisk. Mills Brothers her for slutningen af 60'erne, og Otto Lingtons Orkester og Be My Life's Companion. Og det skyldes jo, at vi netop nu har besøg af John Lington, søn af Otto Lington og far til Michael Lington. Og Michael Lington kan vi da lige tale om. Jeg skal lige se, for jeg ser en sjov ting her, nemlig at
at ja, der står her, at din far var søn, eller ja, han var søn af en klovn. Ja, han var musikalsk klovn. Og han, ja. Min far ville jo også være musikalsk klovn. Ja. Men det blev han så frarådet af sin far. Mm. Så han skulle blive sendt til violinundervisning, ja. I stedet for jo. Den hvide nære, blev han kaldt, ja, står der. Ja, det var fordi han var den første, der spillede jazz herhjemme. Det er klart, jazzmusik, ja. Det var næremusik. Ja, og så senere blev han kaldt for papsangeren, fordi han indspillede på noget, et pladeselskab, der hed Durium. Ja. Og der, de plader, den lavede man i pap. Nå. Og dem sang han også på. Aha. Så derfor blev han kaldt for papsangeren også. Ja, det er da klart. Vi vender tilbage til Otto Lington om et øjeblik, men nu skriver jeg lige Michael Lington på banen her. Ja, Michael, han er i dag 46 år, jo. Ja. Og da han var cirka, ja, det var det, 89, der tog han til Amerika for at prøve lykken. Så jeg faktisk i går med en fyr, der hedder André Nørgaard, jeg, der siger dig noget. Ja, ja, det ved jeg. André? Ja, jeg kender godt. Ja. Han har ringet til mig, vi snakkede, vi er nemlig gået i gymnasiet sammen. Nå, de studenter, ja, han var også i Tjøllegarden. Ja, det er nemlig det, han var, og kender jo også Michael. Ja, fordi jeg sendte ham jo ind der, da han var de der 6-7 år. Ja. Ikke? Og så blev han så optaget derinde, og lærte at spille klarinet derinde, men så synes jeg, at det var ikke rigtigt klarinet, det var jo ikke det rigtige. Han skulle spille saxofon, det gjorde jeg jo selv. Rasmussen kaldte en klarinet for en abetismand. Ja, Michael sagde også, ja, man kan jo ikke få fat i en dame, som spiller klarinet. Man skal jo spille saxofon. Ja, ja, men der sendte jeg ham så ind, og ret hurtigt kom han så efter at spille saxofon. Og så spillede han jo så rundt forskellige steder her i Danmark og Sverige også. Han var med sådan nogle popband. Mm-hmm. Men så spillede han ind på Exelon, og der mødte han en trommeslager, der var med Cher, der hed Mark Schumann. Ja. Og de sad og snakkede om, at han godt tænkte sig at prøve lykken. Så siger han, jamen du kan komme over til mig, så kan du bo derovre i starten. Og så kan vi så se, om det er noget. Og det gik ret hurtigt, så kom jeg med en, der hedder Bobby Caldwell, og jeg har også taget en plade med, hvis det er, vi når, og så skal du høre ham sammen med ham, Bobby Caldwell. Ja. Et dejligt big band. Og, jeg kan huske, gang jeg så ham i Tivoli med Randy Crawford. Ja, med Randy Crawford, der havde han en dansk flag på saxofonen. Ja, den har jeg derhjemme. Det er en sopransax. Ja. Den lyder ikke særlig godt, synes jeg. Men den har han givet mig. Men så senere begyndte han allerede at lave lidt CD'er derovre. Ja. Og på et tidspunkt, så blev han så headhunted af Michael Bolton, hvor han var med i cirka 2,5 år. Ja. Og det sjove var, at de havde prøvet mange forskellige, og så var en, der sagde, hvorfor prøver jeg ikke Michael Lington? Og så kom han til prøve. Han spillede lige et enkelt nummer, så sagde han, kan vi forhandle? Der var ikke noget med, vi ringer senere. Han vidste lige nøjagtigt, det var manden, han skulle. Og det er en stor, stor cadeau for, hvis der er et sted, hvor der er mange musikere, så er det sørme i USA. Ja, ja. Det er pludselig at havne med de der internationale folk, ikke? Det er jo det samme med Bolton. Ja, han spillede jo den kuwaitiske ambassade sammen med Bolton, og på første række, der sad Clinton. Ja. Og efter koncerten, der blev han kaldt op bag scenen, eller op til Clinton af livvagterne, og så så snakkede de cirka i 20 minutter sammen om alt muligt dansk jazz og saxofon. Og så det var siger, altså Bolton, Clinton og Lington. Ja, så siger han, kan du ikke sende nogle CD'er til mig? Jo, det gjorde han. Ja. Det gjorde han så. Ja. Og så fik han et flot brev tilbage fra Clinton. Så en ny CD, som vi men måske også... Men hvis nu ikke Bill Clinton havde været præsident, var det så et, man ville lytte på, når han spillede sax? Nej, det er ikke det. Er så spørgsmålet, det er ikke? Spørgsmål, ja. Men hvad skal vi spille? Du har taget en CD her, Song for You hedder pladen, ikke? Ja. Og der skal vi have et nummer skrevet af Stevie Wonder. Jamen så lad os da høre tredje generation af Lington her. Thank you.
Og nu lyssner du på Radio Jazz. Ja, det var så Michael Lington, vi hørte her, All in Love is Fair, og bagmanden bag det nummer, jamen det var så Stevie Wonder, den skrev han tilbage i 73, men den her er altså fra 2006, Michael Lington og Song for You. Og nu kan jeg så lige sige til lytterne, at når nu vi passerer 23, så spiller jeg nogle nye CD'er, blandt andet en med Sandborn, og der kan man jo godt... Hvad var det, du lige sagde der? Jeg sagde, at jeg var på sådan et jazz cruise, hvor Michael spillede, og der spillede han sammen med Sandborn. Nå, og de spillede sammen? De spillede der sammen, ja. Og der sagde han så til folk derude på skibet der, at Michael hedder your new generation. Ikke? Og det er jo flot, når Sandborn siger det. Så han kunne godt lægge sig til at sove. Ja. Men altså, Michael har lige været sammen med ham, og han har det ikke særlig godt, David Sandborn. Nå, har han ikke det? Nej, det har han. Går meget, meget dårligt. Okay. Men han har jo haft det der børnelammelse, jo. Ja, det er rigtigt. Så der er noget med, det kan godt bryde lidt ud igen, jo. Det nemlig, ja. Så... Men han er ikke det, det er ikke desto mindre. Men han spiller lidt, han spiller stadigvæk. Ikke desto mindre, så har han lige udsendt en ny CD i hvert fald. Ja. Men tilbage til Otto Lington. Ja. Vi hævde fat i en plade, som vi sjovt nok begge to har taget med i aften. Ja. Vi kan jo kun spille den ene. Hvad er det, vi skal høre der? Ja, vi skal høre et godt nummer, der hedder Sissy Bomb. Ja, og hvor er vi henne tidsmæssigt der? Jamen, vi er jo der. Han spillede jo der i Tivoli fra starten af 60'erne til 70'erne. Okay, så det vil sige, det er fra den tid Det er fra den tid, men det er nok nærmere i 70'erne, fordi det orkester, der han spillede med ude i haven. Ikke? Men det var faktisk det samme, som han også spillede med i varietéen. Så skal vi ikke høre Sissy Bomb? Det er et festligt nummer. Det synes jeg er et godt nummer. Den tager vi. Sissy Bomb. Ja, den er god. Nå, jeg vil for lige at vende lidt tilbage med min far der, så var han jo den første, som indspillede de første tonefilm der omkring 30'erne. Og den første, han indspillede, det var så Nødebo Præstegård, ikke? Ja. Og der var det jo der, jeg har fortalt også i min foredrag. Hvordan foregik det egentlig, når man skulle have musik på? Og sådan. Ja, men det er jo det, jeg fortæller om. At det er jo netop, at de havde, der hvor de sidder i kanen og synger Vejen går til Nødebo, der havde man gravet en lang grøft, og dernede, der løb musikerne spillede,
mens de sad op i kanen og sang Vejen går til Nødebo. Det var den eneste måde, man kunne lægge musik på dengang. Ja, det er sjovt. Ja, det er meget sjovt. Og det gjorde man sådan set hver gang, der var musik indlagt. Jeg ved ikke, hvor hurtigt de kom efter det der, men den der Nødebo præstegård, den blev optaget på den måde. Ja, det er sjovt. Men altså senere, da han så, jeg tror det er der omkring 34, der indspiller han jo nogle af de der kendte, der hed Old 777 og Skal vi vide en million. Og der har han også med. Ja, der er indspillet jo de film, og det er jo det sjove ved det. Ja, det er jo det, Glemmer du. Ja, de der ikke? Glemmer du og Titte til hinanden. Ja. Så jeg kunne høre, de unge mennesker, der var her, de havde jo noget med af den slags musik også. Ja. Så den eksisterer jo endnu. Det er godt da i hvert fald. Men nu kan jeg jo se, du er kommet med en CD her med Erika Voigt. Ja. Og der synes jeg, vi skal høre den der, som du siger, hvor de nævner min far i. For Erika Voigt, hun havde den jo som et revynummer, Tante Agathe. Ja. Og her er vi tilbage i under krigen 1943. Ja, det kommer jeg. Og man lærte, Erika Voigt lærte sig jo at spille trombone jo. No. Og i revyen, der spillede hun, nu er det ikke helt, der spiller med på pladen. Nej. Men det der brum, badakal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 ak
Nå. Fra, ja, jeg kunne forleden dag, nu har jeg altså glemt det. Ja. Men det er så ligegyldigt, hun elsker jazz, og jazz var nyt dengang. Ja. Det kan man jo også læse i bogen der, som din far skriver, jazz skal der til. Ja. Men skal vi ikke høre, jeg kan få dig i øvrigt også hylder din far i nummeret? Ja, lige præcis. Den kommer her. Og jeg så et, en fjernsynsudsendelse en gang, hvor der var en anden, der lavede nummeret, og der var et billede på skrivebordet af min far. Nå, det er sjovt. Ja. Jeg kan få og tante Agathe, det er Kjeld Nørgaards orkester, der spiller. Cirka 87, men der er dog ingen i os. Altid noget, der bobler lidt og siger dratten, ditten, datten, skitten, hvad du. Hvis jeg skal om hjertet tas, må det foregå i jas. Sådan er nu en gang vi gamle piger. Gamle tante Agathe, hun sværmer nemlig på jazz. Når Teddy svinger sin lille finger, så er hun der på sin plads. Spiller han så rasade med djævle trillerne i, så siger hun fri os og frels os og giver os en ordentlig melodi. Jeg ved, det springer op og ånder på grik, den gamle mors begrode bundemusik. Den kan jeg selv besøge hjemme i stuen på min berømte trækbasun. Og jeg har været på jamsession. Det er da noget med pep og step og tip. Oh baby, Schubert, Stenschen, ellers tak. Må jeg be om ti og rak. Det er vel nok en med jazz i djunglen. Hep! Gamle tante Agathe, hun lever livet i sus. Hun nynner hørlingen, hørling, børling og gør sin huden af blus. Hvis den altså kunne tage det, så får jeg ud som en mis. I KB-hallen og slå på skallen på flat old bekleomati. Så skulle de fantamme høre refreng. Jeg ligger tit, når jeg er kommet i seng. Og tager en lille tur med hot og med brun og blæser på min trækbasun. Som jeg måske har fortalt, så er jazz mit et og alt. Hvad var livet uden hot og sne? Bratten, ditten, datten, skitten, var du. Gamle vejse var nu køn, det var også nonnens bøn. Men hvad er de to mod Otto Link? Ton! Swing, kan tante Agathe i alt fald bedre forstå. Når jeg har ulov, så tager jeg kulov og sætter sin kåber på. Hører jeg i teateret for at høre på M og Eurydike, men nu er ikke, om jeg så kunne få et bragt hjem. Islandik har jo ikke engang synge sop. Han vil jeg fandme ikke have på mit lop. Så vil jeg hellere spille Under the Moon på min berømte trækbasun.
Det var så Erik Fogh, der hyldede Otto Lington fra en revue-melodi fra, jeg tror, den er fra 43. Og jeg har jo set de foredrag derude, det er spændende og meget interessant. Så ser man der på plakaterne derude, så er det altså bare om at gå ud og lytte på det, fordi man får altså en god indføring, både i den tid, det går på, men også af den gode musik. Du spiller selv med egen kvartet uden imellem, og så videre, så videre. Og det næste foredrag, vi skal lave, det bliver så på Axelborg Bodega den 7. februar. 7. februar. Klokken 5. Så jeg håber jo, at der måske er nogen, der har hørt det her, har lyst til at komme ind og høre foredraget. Og det er jo første gang, man laver sådan et foredrag inde på Axelborg på DK, fordi normalt er det jo bare kun jazzmusik, så jeg er jo lidt spændt på, hvordan det vil komme til at gå. Og hvis varen bliver solgt rigtigt, så skal den nok komme afsted. Altså, men nu synes jeg også, tiden er ved at gå, så jeg synes, vi lige skal... Vi er nødt til at sige, at der kunne være masser, du har taget en masse med, og lige så har jeg, men vi må også, tiden går stærkt jo. Så jeg synes, vi skal slutte med et nummer med Michael, fordi jeg håber jo, at musikken vil fortsætte med Michael. Har han så også børn, der spiller? Nej, ikke endnu. Men vi må jo se, om han får det. Ja, for jeg skulle lige så sige, at det ville være spændende, hvis der ikke er så mere, der fortsætter. Så vi må jo håbe, det være på tide, ikke? Men når jeg har sagt det til ham, så har han sagt, ja, men Chaplin, han var jo 70 år, da han fik sit børn, du. Og hvornår var det egentlig, at din far døde? Det var hvornår? Han døde i 92. Han blev gammel jo så. Ja, han blev næsten 90 år, jo ikke så. Men i hvert fald, Lington kan man høre i mange udgaver derude. Nu får vi altså Michael Lington. Hvad er det for et nummer, vi tager? Det er den, der hedder Stay With Me. Titelnummeret fra en CD, samme navn. Ja. John, det var hyggeligt at... Vi nåede desværre ikke at høre hans sidste CD, men... Nej, men, men nu tager vi den der. Jeg tænker, at de CD'er, han har vel også noget hjemmeside og sådan noget? Ja, det har han jo. Han kan gå ind på YouTube. Ja, det kan man også. Ja, der er jo masser på YouTube. MichaelLington.com står der her på pladen. Og Stay With Me. Ja. Og det kan lytterne også, Stay With Me, fordi jeg er faktisk på frem til klokken, den er 0000. Og det er jeg med en række nye CD'er, som vi skal lytte til her fra klokken, den er 23. Blandt den første, vi skal have, det kan jeg sige, det er med Kenny Clarke og Francis Poulenc. Mere om det, her kommer Michael Lington, Stay With Me. John Lington, tak fordi du var med os i aften. Selv tak. Tak skal du have, Christian.